Jeg ved det godt. Jeg ved det alt så godt. I mangler blogs. Og jeg er frygtelig ked af det. Men ved du hvad? Jeg tror, vi aftaler det, at jeg sætter kameraet til at lade til i morgen. Er det ikke bare en god aftale? Skal vi ikke aftale, at hvis I bare smider 50 af dem her inden i morgen, så er der vlog? Ej, det er simpelthen så dumt, fordi så ender det bare med, at I ikke når at sende de 50, og så har jeg faktisk lyst til at vlog, og så sker det ikke. Jamen, det er måske meget fedt, fordi så bliver jeg stædig, og så tænker jeg, så skal I have vlog alligevel. Lad os bare sige det. 50 likes, og Christian Drastrup, han laver vlog igen, og måske sviner nogen til på internettet, fordi det elsker folk at se. Folk elsker at se folk, der bliver svinet til på internettet. Så okay, 50 likes, og jeg fortæller, hvem jeg hader allermest på YouTube. Okay, 50 likes, jeg fortæller det. Skriv kommentarer også. I skal gøre alt det. Alt det, som I har lært. Alt det, som YouTube har lært jer. Skriv det. Gør det. Gør det nu. Så er vi lige lukket i morgen. Blubblub. Jamen. Hej. Jeg skal have min mad. Jeg skal have nudler i dag. Jeg har bare arbejdet i øvrigt. Ja, sådan her ser jeg kantinen ud på mit arbejde. Ja, frokoststuen. Man får æble. Hvis man lige vil have det. Nå. Likes. Jeg fortæller, hvad jeg hader. Jeg laver vlogs. Alt bliver godt. Vi ses.